Nej, der kommer nogen. Hurtigt, ned i kassen. Laguni, har du fundet Oxo? Hej, jeg skal nok finde ham. Kan du huske, hvordan jeg sagde, han så ud? Ja, lille og finurlig. Lige præcis. Jeg ved stadig ikke, hvad finurlig er. Nå, men når jeg hører ordet finurlig, kommer jeg til at tænke på en filuris. Ham der, han ligner meget en filuris. Det må være ham, Arion snakker om. Høj! Men nu tager deres navn! Jeg tror, du er ham, jeg leder efter. Du ligner nemlig en filuris. Hvad? Hvor mange gange skal jeg fortælle folk det? Jeg er ikke nogen filuris! Nå, men så vil jeg ikke sutte på dig alligevel. Hej. Nej, kom tilbage, jeg er filuris! Jeg er filuris! Slap af, Oxo. Hvad? Oxo? Gå op i det lille kontrolrum. Arion venter på dig der. Arion, er det ikke ham, den nederdrægtige? Ikke flere fremmedord. Hov, hvor skal du hen? Jeg skal ud og skaffe nogle krigere, så vi kan udrydde alle deltagerne en efter en. Et chok, det havde jeg slet ikke forventet. Jeg må advare alle de andre. Igen. Hvordan kunne Snev gøre det her mod mig, efter alt det, jeg har gjort for ham? Hvem er det? Hej, mit navn er Oxo. Okay. Tror du kan hjælpe mig ud herfra? Jeg beklager, men jeg er desværre ikke på din side. Du er en af Arions kompaner. Jeps. Jeg skal hjælpe ham med at bygge en maskine, der skal suge alle kræfterne ud af dig. Men kan du fortælle mig, hvor jeg kan finde Arion? Jeg kan ikke lige finde ham. Havde du virkelig regnet med, at jeg skulle svare på det spørgsmål? I bindegale hele bundet. Hvor i alverden bliver ham Oxo lov af? Nå, men jeg må hellere finde overførselsmaskinen frem. Skal vide, hvilken kasse jeg lagde den i. Jeg tror, det var denne her kasse. Gå nu hjem, Michael. Skal jeg kigge i den store kasse, eller den lille kasse? Jeg tror, jeg vælger den store. Eller den lille. Nej, måske den store. Nej, måske den lille. Jeg vælger den store. Nej, jeg vælger den lille. Den store. Lille. Stor. Lille. Stor. Lille. Stor. Lille. Stor. Jeg vælger den lille. Nej, jeg vælger den store. Når jeg besluttet mig, jeg vælger den store kasse. Jeg elsker nemlig store kasser. Ja, der har vi den sgu. Hvad var det? Det kom vist op fra loftet. Vi skal have det sammen dø! Hvad siger du? Er Arions assistent ude for at skaffe forstærkninger? Ja, det har de planlagt lige fra starten. Jeg vidste, der var en skummel bagtanke ved denne velkomstdrinks. Men jeg skal sgu lige have et glas til. Hvad mand? Hvorfor stikker vi ikke bare agurken mellem benene? Altså, flygter. Vi kan da ikke lade Pikachu stikken. Der er ingen tid at spilde. En af os må også ud og skaffe nogle kriger. Hvem melder sig frivilligt? Jeg gider ikke. Oh my god. Du får en bussemand for det. Bussemand! Juhu! Den virker hver gang. Lad mig nu se. Tag dimsedutten og skru den sammen med instant-gimsten. Monter derefter dimsedutten sammen med dingenoten. Jeg kan ikke finde ud af at samle det her lort. Oxo er den eneste, der kan finde ud af det her. Men nu...
har jeg brug for en pause. Lidt musik, det gør godt. Jeg elsker bare det der heteroseksuelle musikvideo. Hvad laver han? Jeg har snart brug for at komme ud nu. Dags du! Vil du være med til krig? Kom nu, der står en bussemand på spil! Au! Oh my god. As, det er mig, jeg er her. As, for helvede, jeg er her. Satans. Hold nu kæft, Simon. Det lyder hæsligt. Laguni? Skulle han ikke være hos Arion? Det har vi, manden. Kom og køb Michael Jacksons Billie Jeans. Billie Jeans her. Fuld tilfredshed eller et spark i skridtet. Undskyld, men de her kopperbukser er for stramme. Hallo, jeg tror, det er dig, jeg leder efter. Jeg skal bruge en stærk mand til en krig. Kunne det være dig? Hallo, jeg vil gerne have mine penge tilbage. Au! Hvad med et smut, criminal? Smut? Hold kæft, det var dårligt, mand. Nå, hvad siger du til mit forslag? Jeg siger, lad os så komme afsted. Sådan skal det lyde. Tag en gammel sweater på, et eller andet bagefter. Jeg har fundet kvitteringen. Jeg vil have mine penge tilbage. Hey, dig der. Med mig? Ja, dig der. Har du lyst til at komme med til en krig? LC går ikke i krig. Han viser kun folk på CD med Troels og AGA. Så ved du det? Sagde jeg krig? Jeg mente en fest. Ja, en fest fyldt med absin. Ja, så kom afsted. Og matter! Hvor er Arion dog henne? Da jeg gik ud over Langebro, Nu vil jeg ud. der så jeg en Oxo. Lortecomputer. Lige pludselig går den bare ind på Kim Larsen. Nå, men du bliver nødt til at hjælpe mig med at samle den her dumme maskine, Oxo. Jeg har noget vigtigt at fortælle jer. Ja. Nå ja, jeg forstår det ikke. Alle quizdeltagerne er bare forsvundet. De eneste, der er tilbage, er publikum, som sidder og ser Huset på Christianshavn. Meyer, kom lige. Vi skal smage. For satans. Men vi har ikke tid til at lede efter dem. Vi skal samle maskinen hurtigt. Jamen Arion, hvad nu hvis de finder Pikachu'en? Rolig nu, Badoska. Pikachu'en er jo låst inde i det store kontrolrum. Yep, ja. Og hans celle kan kun åbnes fra denne computer. Så hvis de vil befri ham, skal de lige herop først. Prøv at se. Det er jo Pikachu'en. Hvad siger du? Ved du, hvor Pikachu'en er henne? Ja, jeg har sagt det før. Pikachu er i spillet. Hej så, folkens. Jeg har nu skaffet nogle krigere. I ser alle sammen rigtig stærke ud. Vi skal nok vinde den her krig. Krig? Hvad skal det sige? Jeg mener, det er en krig. Hvad mener du der med krig? Du sagde jo, det var en fest. Nå, men det var altså en krig. Hvad? Du inviterer os med til en fest, og så slæver du os med til en krig? Ja, jeg løg måske en lille smule. En lille smule? Så er der ingen fest? Og mig, som der havde glædet mig til osterejer. Og mig, der så har glædet mig til en ordentlig omgang shawarma. Jeg gider ikke det her mere. Jeg skrider. Ja, fuck dig.
Hvad fanden det er, mand? Det er da helt utroligt, altså. Hvad fanden kan ske? Jeg må spænde det. Men min lyn, du var en stor selvfed løgn, altså. Skal jeg slå dig med en hus? Fuck dig, min ven. Find min høje klub. Nej, kan da ikke fuck gå. Alle sammen, stop! Hvad fanden det er, mand? Hvad sker der? Fuck op på. Hold så kæft. Det her drejer sig ikke bare om jer eller os. Det drejer sig om os. Alle sammen. Naruto. Ja. Naruto. Vis os vejen til Pikachu. Okay. Hvad fanden det er, mand? Det er da helt utroligt, altså.